Jeg kan sgu ikke holde kameraet stille. Du begynder bare. Ah, nå. No. Nu er vi kommet til Indonesien, og det er jo fuldstændig passende så at starte mandig style med at sidde op med fødderne på brættet, når man skal tisse sig en tår. Og så er det jo lige det der med også at kunne sidde med fødderne på brættet og få strålen til at ramme. Og det kan godt være lidt vanskeligt. Ej!